Den skal du hælde op i. Pas på, brug begge hænder, så du ikke spiller. The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night. So deep, Noel, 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 Noel. Okay, så har du, hvor meget har du puttet i? 1 4. Hvad siger du? Half. 1 4. Hvor mange skeer putter du i af sukker? Ja. 3. Ja, det var fordi du kom til at putte kun små i, ikke altså? Ja. Prøv at se, så skal vi lige se her, så skal vi have, more big make it. Så skal vi have, prøv at se her, så putter jeg det på, og så putter du det i. Kan du putte den ned i? Det er salt. Bare vend den om, skal jeg det. Det er jeg. Får du en til? Og borehag. Det skal man også. Så skal vi have kardemomme. Og kardemomme. Og Marilla kardemomme. Ja, det er sjovt. Og skal vi også have to af denne her. Vi laver en dobbelt portion. Kan du dufte? Ja. Det er kardemomme. Marilla. Og det er to. Det bruger vi også, når vi laver boller. Og så skal vi have vanilje. Hende nok er hårdt godt. Synes du ikke, det lugter så godt? Nej. Nu skal vi have to af dem her. Okay. Det er vaniljesukker. Det dufter godt. Ja. Mm. Kan du putte det ned i? Ja. Så tager vi en til. Nu lukker hun færdigt. Lugter det forfærdeligt? Nej, ikke helt. Nu bander ham. Så skal vi have meget mælk i. Nu vil vi lige se her. Så starter vi lige med denne her. Den skal du hælde op i. Pas på, brug begge hænder, så du ikke spiller. Hvor meget hældte du ned i? Det er mere, hvis jeg lige ved, hvor meget det er spildt. Ja. Nå, sådan er det, hvis der også har børn i køb. Ja. Byg mig af. Nu hjælper jeg dig her. Okay. Kan du holde den her også? Ja. Så vender vi den om. Du to. Tre. Og fire. Og så får den lige en lille smule mere, fordi vi ikke lige ved, hvor meget du spildte. Holder du godt fast? Sådan der. Ja, så skal vi lige se her. Jeg vil ikke bage. Så bruger vi, det er mors hemmelige ingrediens i vores pandekager. Det er mor. Jeg bærer en ugarke. Det kan jeg da godt forstå. Nu må vi se, hvordan den bliver, den her. Den har ikke rigtig åbnet den der. Wow. Kan du hjælpe mig? Ja. En. Mor. Og to. Og fire og bror. Okay. Fordi så smager det ekstra godt. Og det er meget i. Så skal vi have æg i. Og bruger æg. Ja, man skal også have æg i, ikke? Ja, hvorfor? Det skal man tit, når man bager. Vi skal bruge 2 æg. Jeg kan godt bruge æg. Hvor har jeg hånd? Hvad? Op! Skal du bare se løgne? Jeg kan godt. Vi gør det sammen, ikke også? Ja. For der skal ikke skaller ned i. Nej, nej. Vi gør det her.
Hold den fast. Tager du det andet æg? Ja, kan du tage det andet æg? Ej. Ja, kom. Vi vasker fingrene bagefter. Ja. Kan du hjælpe mig med ham? Lige præcis, at der ikke skulle ske, sker det. Jeg bliver i uka. Ja, det kan jeg også tage. Og hvor vigtigt, der er flere skrald. Er nu skal det ske? Nej. Det skal blive der. Så. Nu fjerner vi lige denne her. Nu stiller vi lige herhen. For nu er der godt nok beskidt, hva'? Husk du ikke pætte lige det, hva'? Nej, det er ikke. Jeg kan ikke finde, at han har været sgu her. Nej, det er hurtigt. Jeg har fjernet. Nå, vent lidt. Du må lige vente et øjeblik, skal jeg. Jeg skal altså lige fjerne alt det her fra denne her. Kan den altså ikke tåle alt det der mælk og æg og sådan noget. Jaha. Fordi det er... Oh. Det er ligesom en computer, ja. Ja, der er æg ud over det hele. Ja, og både mig. Ja. Og både dig. Ja, vi fik det ud over det hele, ikke også? Og øl og mælk og jeg ved ikke hvad. Eller jeg kan ikke. Over det lige nu. Ja. Man skal passe på, når man bærer, ikke? Og lave mad. Ja, man holder øje med det hele. Ja, jeg er ikke på. Pas på, sæt dig ned. Rykker vi dig. Så vasker du lige dine hænder. Hvordan er det bedre tænde uden hende hører mig? Ja, det er en god del. For så vil hun sikkert også gerne, ikke også? Ja. Det må jeg høre mig. Og det her, der må jeg høre. Det er ikke bedre, bedre det. Om hende vil gerne holde, det må bedre. Hvor jeg har en knæver, hun og jeg har en knæver, vi har en knæver, baby, og der har en knæver på begge. Ja, mine har lavet mange pandekager tit, ikke også? Ja, mine, jeg er en knæver, baby. Hvad så? Lavede du så også pandekager? Nej, der er knæver begge. Jeg har lavet pandekager mange gange. Ikke jeg kan lide 24.